Hvis du skal få lyst til andre aktiviteter end vandsport, kan Masai Chakra tilbyde ATV-safari i ørkenen, kamelridning, et besøg på lejrens egen farm, hvor der på bedste bæredygtige vis bliver dyrket frugt og grønt til servering i restauranten. Der er også mulighed for yoga, eller du kan besøge lejrens massør.